Du lytter til Del og Like. Udsendelsen er lavet i samarbejde med Algoritme og Demokratiprojektet. Det kan du læse mere om på algoritmer.org. Gratis er godt eller er det? Det er attraktivt at få fingrene i et gratis og sjovt nyt spil eller en smart sports tracker app, men i App Storen og når du bruger sociale medier, så er intet gratis. Hvis du ikke skal have kreditkortet op ad lommen, så er det fordi du selv er produktet. Du betaler med data, med dine kliks og med dine øjne. Med andre ord altså med dig selv, men hvor meget er du egentlig værd, på den ene side, så er det jo rigtig lækkert ikke at skulle betale for en fed ny app. Men på den anden side, så kan det også føles lidt underligt, at den vil have adgang til din venneliste og dit kamera og dine billeder. På den ene side, så er det jo ikke hemmeligt, hvor du befinder dig, for du gør jo ikke noget forkert. Men på den anden side, så er det måske alligevel lidt underligt, at nogle fremmede folk bag en app har adgang til, hvor du sover og hvor du befinder dig fredag aften og søndag eftermiddag. Jeg hedder Christiane Vejlø, og du lytter til Del og Like. I dag der handler vores digitale dilemma om det, vi i virkeligheden betaler, når vi tror, at vi får noget gratis. Og jeg har selvfølgelig glædet mig ekstremt meget til at byde velkommen til dagens panel i dag, som består af dig, Natalie Larsen. Du er digital chef hos Lead Agency. Velkommen til dig. Mm, jo, tak. Og så er der også dig, Rikke Mælger. Du er selvstændig digital konsulent. Ja, tak. Det er godt at have siddende her i sofaen klar til en god og hyggelig og øh, spændende dilemmasnak. Mm -hmm. Allerførst, så skal vi jo lige finde ud af, hvornår I først delte ting på nettet. Rikke, hvis jeg starter med dig, hvad havde du en, en, profil, du kan huske tilbage på, hvor du begyndte at dele ting? Ja, altså jeg kan godt huske en tidlig chatrum, men jeg tror ikke, der var noget sådan struktureret dataopsamling for alvor. Så jeg tror faktisk nærmest, det var, da jeg begyndte at være på det sociale internet, så Facebook og Twitter osv., at det sådan for alvor. Ja. Du er ikke Generation Arto? Jo, jo, men igen, altså, jo, jeg kan godt huske de der chatrum, jeg var der også, og jeg sad der i, hvad hedder det, PC-rummet, jeg tror, det hed på min gymnasium i Esfjern, øh, sådan om eftermiddagen, og chattede løs, også på IRC og sådan noget. Men jeg tvivlede bare på, at den der data sådan rigtig blev brugt. til. Jamen, det er rigtigt, der kom nok først rigtig business med det, da de begyndte at udvikle forretningsmodeller omkring de, de større ja. sociale medier. Natalie var med dig? Jamen, min internetdebut var helt klart i de der chatrum. Altså, øh, jeg har brugt u chat øh, og så var det den der historie med at booke en tid nede på det lokale bibliotek, fordi det var... Jeg kan ikke huske, om øh, vores folkeskole, om vi overhovedet havde adgang til computer på vores folkeskole på den måde, med mindre det var en del af undervisningen, men så var det nede på Biblo, og siden en halv time gangen med internet, der var alt for langsomt, og så noget, man lige at skrive hej eller udgive sig for at være... En pige på 18, og sådan noget, ikke? Øh, selvom man var 11,5, ikke? Okay. Og og så tror jeg bare, man chattede med alle mulige andre, der der udgav sig for at være være nogen helt andre, end de var. Så, så måske husker... chattede du med en fyr på 10? Ja. <laughs> ja, præcis, som var. Kan I huske Boomtown? De der netcaféer? Ja, ja. Ja, ja. Det Men var der også kunne også man super. jo også spille computerspil, Ja, det kunne man også. Jo, jo, der havde jeg siddet og spillet Battlefield ja. inden. <laughs> Ja. Og der var, jeg, der var jeg nok ikke lige med der, Ej. men øh, ja. ja, det var, ja, så, så efterfølgende var det jo sådan noget netstationen som du også var lidt inde på, hvor man gik op i hinandens lejligheder, og ja, og så var jeg også på MySpace og Facebook. Og Hvad med Harbo Hotel? Der? Den var jeg ret glad for. Kan I huske den? Jeg kan godt huske den navn, men... Ja, jeg tror ikke, det... Det var sådan ja. et pixeleret univers, okay. øh, som jo i virkeligheden var en sådan slags second life. Jeg skulle altså spørge, på, om du var et lille metaverse? Fuldstændig lille <laughs> ja, metaverse, ja. Altså, hvor man havde sådan en nærmest Lego-agtig tegneseriefigur, mm. og så gik man rundt, og så kunne man bygge sit rum, og man kunne bygge altså sofaer og sådan noget, mm. men det var sådan super kantet, og det hele bygget op i, i firkant, og man ikke på sådan en... Øh, Altså, på sådan en lidt børneagtig mm. måde, ikke? Men sådan en lidt sjov historie er at faktisk, at jeg kan huske, at, øh, at jeg var med til en fest på et tidspunkt, og, og så kunne folk, de der små tegneserfigurer, stå med en drink i hånden eller andet ja. sted, ikke? Ja, ja. Og, og, stod sådan, og hver gang man skulle gå, så var der igen sådan i felt, og sådan hak, hak, hak. Ja. Så hvis ja. man skulle sætte sig ned i en sofa, så var der også altså, tre pladser i en sofa, sådan hak, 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 ikke? Ja. Så jeg satte mig ned i den der sofa, i højre side af sofaen, og så kom der en anden og satte sig ikke i venstre side, men i midterfeltet. Og der fik jeg faktisk første gang sådan en oplevelse af, at min intimsfære blev brudt. Jeg skulle ja. lige til at sige, om du følte det som en fløjt, fordi jeg. <laughs> Nå, måske, der Jamen jeg så udændrigt tæt på. <laughs> ja, præcis. Det gjorde jeg og, jeg, og jeg var meget, meget overrasket over, hvad det var der sket, fordi det må jo være. Altså, som en konsekvens af, at jeg har levet mig så meget ind i det og følt, at den der lille avatar var repræsenteret mm. mig og at ham der på en eller anden måde bare øh, kom for tæt på og brød min intimsfære. Ja, det, kan man, det er jo en indstilling i øh, Facebooks øh, som øh, metaverse, at man kan indstille sådan en parameter for, hvor tæt andre folk må komme på dig. Jamen, det er nok en meget god N idé. Ja. Det var ja. i hvert fald min erfaring i øh, <laughs> internet yes. øhm, I det her program, der skal vi jo vende fordele og ulemper, der opstår især omkring gratis software som apps og også sociale medier. Vores followers øh, fra Twitter... Bidrager rigtig meget, så dem skal vi selvfølgelig høre fra, og øh, vi skal høre, hvad I synes både mm. om, øh, om det er noget, som I synes er, er rigtig fedt, bare for gratis stof, eller at, mm. øh, at I også er de også lidt skeptiske. Og til sidst der har jeg som vanligt lavet et interview med en ekspert, som kan hjælpe os med at grave os sådan lidt dybere ned i det. Nå, Natalia, hvordan står du i forhold til øh, dagens emne? Betaler du gerne med data? Jamen jeg er nok i den der øh, både og kategori fordi at jeg er i udgangspunktet sådan teknologi positiv. Øh, men øh, jeg forholder mig jo også til øh, hvad jeg har lyst til at dele om mig selv, vil jeg sige, og måske specielt i forhold til sådan mit professionelle virke, øh, fordi at jeg engang imellem en anmelder apps øh, i Godmorgen Danmark, øh, og jo derfor også skal forholde mig til, hvilken type apps vil jeg have med? Øh, skal de være tilgængelige? Det er meget det parameter, jeg hører fra medier, øh, hvis, hvis der for eksempel er et medie, Godmorgen Danmark, andre, øh, som vil have et bud på de her tre øh, bedste apps inden for et eller andet tema, så skal det meget gerne være noget, der er gratis. Altså tilgængeligheden i forhold til hvad det koster, er enormt vigtig. Øh, og så er det så mit, ligesom mit, mit eget sådan etiske vurdering, hvordan gratis. Vi jeg, altså jeg ellers anbefale nogle apps, som er tilgængelige øh, i forhold til, hvor meget data man giver og alt det der. Så, så det er på en måde et kriterie, jeg tænker meget over i mit professionelle liv, fordi at jeg har ikke på den måde lyst til at anbefale noget, som er øh, for gratis. Jeg ved ikke, om man kan mm. sige det på den måde. Går du men faktisk ind og kigger på appen med de briller på og siger, nu skal jeg lige double -check, at det her måske ikke skal være en kinesisk app eller den skal ikke øh, indsamle en hel masse data som tydeligvis intet har at gøre med den funktion appen har det er i hvert fald vigtigt for mig at sige det højt hvis jeg har noget med hvor øh, altså eksempelvis TikTok som vi jo taler om igen og igen i medierne øh, at, øh, at det er en app, som kræver en hel masse informationer om dig, og at du faktisk øh, fra en forbrugers side kan skrue ned for, hvor meget information du giver. Selvfølgelig vælger du noget til, når du downloader appen, og der skal noget øh, sådan helt default øh, deling, datadeling til, at, at den her app fungerer, som den skal. Men derudover kan du gå ind i dine private indstillinger og vælge noget fra, og vælge så meget som muligt fra, hvis du ønsker det. Og du kan jo også være en, en forholdsvis relativt anonym bruger øh, ved at ikke dele selv, og så bare lure, <laughs> eller være den der type, der holder øje med, hvad sker der egentlig på den her platform. Og der, øh, der møder jeg i hvert fald mange forældre, øh, som spørger ind til, hvis jeg nu skal være på den her platform, eller hvis mine børn skal være i de her spil, eller downloade den her app, hvordan, hvordan sikrer jeg så, at jeg kan sige ja og være den der øh, forældre der ikke laver forbud, men så til gengæld har nogle andre begrænsninger eller nogle andre regler i godsøjen for, hvordan kan vi være til steder? Øhm, og der kan det jo være, at man, man skal gå ind og tjekke nogle, øh, nogle grønne... Øh, tick signs af og gør dem øh, gro, eller hvordan det nu ser ud i interfacet, for at, at man ikke mm. deler så meget, som appen gerne vil have dig til. Men Nathalie, hvis øh, jeg er på TikTok eller Instagram, og øh, nu deler jeg øh, primært ting på, ti på Instagram selv, øh, men ikke så meget på TikTok, men hvis jeg sidder og kigger i feedet, så... Det, jeg kigger på, mm. og længden af tid, jeg kigger på det, er jo faktisk også med, at indsamle, med til at indsamle ja. data op ja. mig. Så altså, jeg skal jo ikke mere end lige dvæle ved et eller andet furniture flip, før jeg får altså, både reklamer for øh, mailing og øh, alle mulige andre ting. Så altså, tror du, folk er bevidste om det der med, at det ikke kun er, hvad man selv fortæller, men det faktisk også er ens adfærd på mediet? Jeg tror, at det der med, så snart det bliver usynligt... Altså, så bliver det sværere, det her med, at øh, det er, når du har, har et ophold, eller når du holder dine fingre øh, længe nok et sted i appen, eller øh, på anden måde klikker ind, øh, eller klikker ud af en profil, at det er alle de små handlinger, som til sammen danner et mønster, og som til sammen alt giver, tildeler dig et segment og tegner en profil af dig, at det er det detaljeniveau, som at man har med at gøre, øh, fordi vi ikke bliver konfronteret med det, fordi vi ikke får det at vide, og at vi tænker over det og lægger det syn ned over vores adfærd, så tror jeg ikke, at det er noget, folk tænker over i dagligdagen. Øh, er der sådan en adskillelse mellem en bevidsthed om, ja men nu fortæller jeg min alder, og nu har jeg også øh, sagt, at jeg kan godt lide hundevalg eller noget, men så er man ret blank på alt det andet, som ja, faktisk er sådan en følgeting, er det faktisk en ting, som. Kom bag på mig, det er, at der har været sådan en analyse af altså, øh, menneskers humør, altså mentale mm. tilstand på Instagram, på baggrund af, hvad for nogle filtre de bruger i, uh, i Instagram. Det er jo det, og altså lige så snart du sidder og forholder dig til, okay, vil jeg fortælle, hvornår jeg er født, vil jeg dele mit fulde navn, eller vil jeg øh, komme med mit øh, anonyme brugernavn, så er det nogle ting, du aktivt skal forholde dig til, og det er det jo ikke, øh, når, når du bare bruger app'en, og øh, du lader kameraet filme dit ansigt, og øh, tilpasse et filter, osv., osv., og alt den... Al den data er jo også information, eller det er jo det samme som information, og det, det glemmer vi bare hurtigt, fordi vi leger og eksperimenterer og bruger teknologien. Rikki, mm. øhm, har du mange gratis apps? Uh, ja, men jeg er faktisk virkelig glad for at betale for ting efterhånden. Altså, jeg er nok sådan, jeg var nok mere som Daniel i for ja, det ikke 10 år siden. Åh, guderne skal vide, hvor meget jeg elskede det sociale internet. Mm. og hvor meget jeg afskyr det nu. Og det er faktisk, altså jeg er virkelig, jeg vil ikke sige, at jeg er teknologi, øh, hvad skal sige, pessimist, men i hvert fald, jeg er ret kritisk og pessimistisk, øh, ikke det, man sagt, at du ikke er kritisk over det, men overfor især de virksomheder, der er kommet ud af det sociale internet. Øh, og, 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 nogle af grundene til, at jeg var så begejstret for det i starten, var, at det var så spændende og nyt at udlægge billede op og så og jeg synes på både et personligt niveau, og så på et større samfundsniveau, så stort, ikke? der synes jeg bare, der er så mange problemer. Altså jeg kunne simpelthen mærke, efter så lang tid på Twitter og Facebook, og igen må jeg bare lige understrege, hvor meget jeg elskede det, ikke? at det var et dårligt sted for mig at være, simpelthen. Og så var det, at jeg simpelthen bare hoppede helt af, og har været af i ret lang tid, undtagen du ved, lidt LinkedIn, og så lidt Reddit måske. Jeg sådan. kan jo fortælle til uh, Twitter-lytterne, at uh, det er jo grebfrugten, vi har med at gøre. <laughs> yes, yes. <laughs> vi savner grebfrugten ja, på Twitter. Du ja, var man, god, da du var der. Ja, han kommer sgu ikke lige uh, tilbage, tror jeg. Uh, men, også på, altså, men der er også et forhold ved jer, så jeg er også meget enig med meget af det, du siger, om at hvis man giver de her virksomheder noget af sig selv, så er de i stand til at tjene nogle penge, der gør, at de kan bygge nogle uh, nice ting til os. Det er, selvfølgelig også, det er jo også fint, men... Altså, jeg tror, det der med at skulle give dem for meget magt, og dermed også være med til at for eksempel outsource den demokratiske samtale, som nogle folk siger meget, og synes, det er lidt stort. Jeg tror, den demokratiske samtale nok skal overvinde, at der er et par megalomaniske psychos, som Zuckerberg og Elon Musk, der nu ejer nogle meget store virksomheder. Jeg tror bare, den måske rykker et andet sted hen. Men der er ingen tvivl om, at de har en enorm magt, og fordi at vores lovgivningsmæssige institutioner rykker ret langsomt på tingene, selvom de nok skal vise sig at være ret effektive, så har de har bare ret, haft ret frit spil, og det har bare nogle store konsekvenser, at de kan køre nogle ufattelig stærke og skræmmende sociale eksperimenter på store dele af menneskeheden, simpelthen. Og det synes jeg bare, det tror jeg kun, vi har set toppen af isbjerget. Og man kan sige, at nu har det jo også i ved et menneskehedsperspektiv eksisteret i Ufattelig kort tid, og vi er kun lige begyndt at finde ud af, hvad er det her, og hvad skal vi bruge det til, og hvordan kan vi regulere det ikke mindst. Nu taler du om, øh, om eksperimenter på menneskeheden. Jeg ved, at Facebook på et tidspunkt lavede et eksperiment på. Øh, altså, de lavede en lille fokusgruppe på 700.000 mennesker. Det kan man yes. jo, når man har Facebook. Fordi de ville prøve at undersøge. De kunne godt se, folk de bedst kunne lide at shoppe, når de var i godt humør. Og det var sådan en fredag, ikke en sur mandag morgen. Så de prøvede at finde ud af, om man kunne lægge content op, som gjorde folk i godt humør, og på den måde gjorde dem mere tilbøjelige til at klikke på annoncer. Og det er bare for at altså igen at understrege, at der foregår altså ting psykologiske spil ved det, vi bliver præsenteret for, hvor vi bliver manipuleret i en grad, som vi ikke engang på nogen måde... Og må høre? jeg lige komme med mit yndlingsdystopiske eksempel? Det er jo indsamling, og det er jo noget, du kan gøre, hvis du har ekstremt store brugermængder. Indsamling af data for, hvordan folk bevæger deres mus og deres uh, musikøser, der kan identificere for eksempel tidlig stadier af Parkinsons, baseret på, hvordan du bevæger det, uh, der er så potentielt vil kunne sælges til forsikringsselskaber med personlige identificerbare data, sådan at de mennesker ikke vil kunne få en forsikring, for eksempel baseret på, at de har en ja, pre-existing condition og sådan noget. Og jeg, når jeg fortæller at det er til folk, så, så er folk jeg til at kunne se sådan, okay, der er nok et behov for regulering af, ja, på mange jo, forskellige niveauer i virkeligheden. Fordi tit er historien jo Øh, spændende forskere har udviklet en mus, der kan øh, diagnostisere Parkinson, ikke? Ja. Men så er der jo altid det, der hedder de utilsigtede konsekvenser. Ja. Og det er jo det, du fortæller om her. Altså, man kan yes. jo godt have et eller andet, som skal... Altså, forskning skal jo for eksempel bruge data for at kunne finde resultater eller skabe diagnoser og sådan noget, ikke? Så der kan jo være de her utilsigtede øh, konsekvenser. Nå, men jeg har som altid også lige været ude på Twitter og lavet en poll, og jeg satte det sådan lige lidt hårdt op. Jeg skrev følgende. Jeg er nysgerrig på, hvor glade I er for gratis apps, og om I helst vil betale for at undgå, at data bliver brugt til profilering og annoncering, eller om data er en god byttehandel for gratis produkter. Natalia, nu er jeg nysgerrig på, hvad I tror procentfordelingen er her. Hvor mange tror du gerne vil have gratis apps og tog den byttehandel der? Mm, jeg tror, at de fleste, hvis de skal forholde sig til det teoretisk, vil sige, at, mm -hmm. <laughs> at de helst vil betale. Fordi at man også har en bevidsthed om, at det er det korrekte at sige. Men øh, jeg tror også, at i praksis, og sådan har jeg det også selv, det må jeg indrømme, der henter man af dem. Mm. Øh, fordi, uh, en procentfordeling så, ja, på det? Ja, jeg tror, at øh, 80% procent, øh, vil, øh, øh, Betal. vil betale. Ja. ja, hvad siger du? Ja, men det er også bare fordi, mange af de apps kan du ikke engang betale for. Ikke? Du Nej, kan det kun det. betale med data. F for eksempel så, hvor Facebook jeg... kan man ikke betale Nej, for. Ikke? Nej, og så kan du jo YouTube slippe lidt for at annoncere. Mm. Så det er jo også... De har ikke lyst til, at du betaler 8 kroner om måneden, eller hvor meget. Vel? Er det er du... fordi, at, at datan for dem faktisk er så meget værd, at hvis du betaler 8 kroner om måneden, så øh, altså, er det slet ikke lige så meget, som de kan få ud af? Ja. Og... Ja, altså, der, er, ja, sådan det, ja, der, ja der, er nok flere forskellige ting i det, og altså, det eneste, de er interesseret i, det er jo bare så mange brugere som muligt, der vender tilbage hver eneste uge eller måned og så videre. Ikke? Altså ja, altså, og der er jo sikkert også, du siger det der fokusgruppen med 700.000, det har Facebook jo også sikkert gjort, altså tusind gange med, hvordan kunne en betalpakke se ud og bla bla bla. Ikke? Altså, jeg vil sige, ja, hvad sagde du, 80-20? Ja. Ja, og jeg er i helt enig med alle de forbehold, du sagde med, at folk gør det ene og for, siger det ene og gør det andet og så videre. Ikke? Og så er det også Twitter, og det er mine followers, og mm. det er ja, okay. altid ligesom en disclaimer, man kan tage med. Det er faktisk en 40-60. Ja. Det er 40, der siger gratis, og 60, der siger betalt. Mm -hmm. okay. Så der er lidt flere, der, der ja. skal bede om det faktisk. Mm. Det er gratis. Der er nogle ærlige sjæle ja, ja. Det er meget godt. Ja. Nå, men lad os prøve at tale lidt om fordelene ved det her. For det er jo et dilemmaprogram, og selvfølgelig er der da nogle fordele ved at kunne få adgang til gratis software derude. Natalia, er der, er der noget du vil fremhæve der? Jamen, jeg sidder jo også med en kommersiel hat, og jeg ved jo også fra. Øh fra det her, når man arbejder med markedsføring og kommunikation, hvilken fordel det er at kunne lave noget øh, nogle budskaber og noget information og noget, øh, noget indhold, som rammer de mennesker øh, lige i hjertet og i hjernen og på handlingen, på adfærden, som, øh, som giver folk lyst til at handle eller gøre noget nyt eller skifte holdning eller øh, bare rykker en lille smule ved deres sind og, og, deres, øh, og deres meninger, så... så fra et arbejdsmæssigt synspunkt, men egentlig også fra et privat synspunkt, vil jeg sige, at øh, jeg vil egentlig hellere mødes af noget indhold og nogle budskaber, som jeg er tilbøjelig til at interessere mig for øh, og engagere mig i, øh, og som jeg ved, at øh, min kollega rundt om frokostbordet eller min familie derhjemme også vil være interesseret i at, at snakke med om. Så, så det kuraterer jo også min verden, kan man sige, og gør, øh, gør det nemmere for mig at finde det, øh, det, jeg går op i. Så, så det er nok den positive side af det, ikke? Og, og det er jo noget, man får, fordi man fortæller noget. Altså, så, så man lader dem vide, hvem man er, og så får man noget, der passer til en. Ligner det her. Men det så mig lige komme til på det. Yes. For mig, det, altså, det er faktisk overhovedet ikke en positiv ting. Det er det ikke længere, det har det helt sikkert været. Jeg har, jeg har ikke lyst til at outsource min opmærksomhed til virksomheder, der har bygget algoritmer, der skal prøve at manipulere mig til at bruge så meget tid i deres services som muligt. Og du ved det, er ikke for at sige, at det er præcis det, du siger, og jeg er sikker på, at du oplever en stor værdi i at bruge de her apps og så videre. Men det, har, det var det bare ikke for mig, og i hvert fald slet ikke til sidst. Så jeg har prøvet at tage noget af kontrollen tilbage, og det er måske også lidt naivt at tro, at det kan man fuldstændig ikke, men det kan man jo godt, hvis man ikke er på Instagram og TikTok og alle de der, ikke? for at have lidt mere kontrol over, hvad er det, jeg har lyst til at bruge min eneste ressource, min mest værdifulde ressource, altså min tid og min opmærksomhed på. Ikke? Men er der ikke noget, du føler, du går glip af? Vi har lige snakket om fra programmet, at jeg holdt en stor event i går om øh, øh kønsbias i medierne. Det synes du lyder rigtig spændende. Det ja. ville du have vidst, hvis du fulgte mig på sociale medier. Det er sådan rigtigt. Jo, og det er der helt sikkert. Æh, jo, og det er jo så den anden side af det medalje, at man ikke ja, man går glip af sådan nogle ting. Det synes jeg da også er ærgerligt, men det er jo ligesom bare sådan et, et, et trade-off. En fordel, synes jeg faktisk, det er, at når man så mødes med sine venner, at man, så ikke, at man ikke ved, hvad de har lavet hele tiden. Ikke? Altså, så, så, jeg synes, jeg, jeg i hvert fald oplever, at jeg får nogle mere interessante samtaler med venner, fordi jeg ikke hele tiden siger det. Nå, men så lavede jeg det der, så jeg, ja, det så jeg godt. Og det er hele tiden, ja, det så jeg godt. Natalia, jeg hører tit folk mm. sige, det er jo faktisk ret fedt, jeg godt ved, hvad du har lavet, som yeah. jeg kan se dig okay. Jeg har det sådan, at jeg netop ville okay. kunne spørge mere ind i detaljer. Ej, hvordan går det med din datter? Eller, gud, jeg så, at du ikke har sovet i nat. Hvor er det synd for dig? Eller Altså det her med, at man meget hurtigt kan komme ind, komme væk fra den der sådan lidt uh, akavet small talk om vejret, og så ind i sådan har du det okay, eller jeg så, at du mistede din mor, eller altså alle de der temaer, som så øh, stikker lidt dybere, og som giver meget mere øh, kød til samtidig. Så man, man faktisk jeg. springer det første led over, yeah. og så går direkte til dybden. Ja, altså uden at det mm. lyder sådan som mm. et angreb, helt aggressivt, men, men ja, egentlig. Altså, mm. fordi man følger hinanden, og det er sådan en lille gestus, synes jeg. Ikke, vi prøver jo at, at ligesom tale om nogle fordele i det her med, at vi kan få mm. gratis ting. Og jeg har en, en tomme stok på min telefon og øh, andre fede redskaber, som jeg sådan bruger i hverdagen. Øh, jeg kunne også godt købe ting, det kunne jeg sagtens, men, men der kunne også godt være nogen, som måske ikke har muligheden for at få adgang til viden, eller øh, måske er bundet til en kørestol, og derfor har nogle sociale muligheder, eller altså, øh, ikke har de ressourcer, der skal til for at købe forskellige mm. ting. Er det ikke en fordel, at der findes en masse gratis software derude? Der er jo masser af undervisningssoftware, som for eksempel også er gratis. Jo, jo, og det kan du også godt sige. Du har faktisk også noget af det, jeg sagde, med at for nogle mennesker er det sikkert det rigtige at betale med deres data, til gengæld for, at der er sådan nogle virksomheder, der får penge til at bygge nogle dejlige ting til dem. Jo, jo, det kan jeg godt se. Altså, det kan jeg da i hvert fald ikke øh, udelukke. Nathalie, jeg har så jo også fået noget feedback øh, fra Twitter, til det her emne, og der er en, der siger, du bliver jo tracket, logget og så videre, bare du på nettet og handler på nettet. Hvis du er så ræd for dine data, så må du trække stikket. Ja. Altså er, er det sådan et, prøv at høre, det sker jo alligevel, du kan ikke rigtig gøre noget, så altså, enten er du med, eller også er du ude. Mm, altså, der er jo en, en del sandhed i det, fordi du kan jo ikke bevæge dig rundt på internettet, uden at du på en eller anden måde bliver registreret. Men man kan jo godt dels forholde sig til, hvilke registreringer øh, og informationer deler du øh, på et personligt niveau, og så kan man selvfølgelig stille krav til de øh, virksomheder og teknologier, som du anvender, øh, og også på et politisk niveau, altså som du er inde på, øh, begynde at, at stille krav til, jamen, hvad, hvad, hvad skal vi egentlig regulere? Hvad synes vi er rimeligt, der bliver delt, og hvad kan være tilladt politisk set øh, at dele, øh, at virksomheder kan, kan få adgang til om, øh, om os selv. Ikke? Så der er flere niveauer i det, synes jeg. Jeg synes ikke rigtigt, at man som ene bruger øh, kan tage ansvaret fuldstændig på sine egne skuldre. Der er det vigtigt, at. Øh, Måske gå sammen i flok og, øh, og så stille krav til dem, som rent faktisk kan lave de større bevægelser. Mm. Øh, og gøre det synligt, hvad det er, vi deler om os selv. Fordi det tror jeg også vil være en eye-opener for rigtig mange. Altså nu snakkede yes. vi om den der sådan usynlige adfærd, vi ikke rigtig ved, og er det egentlig? er det egentlig sandt at de tracker det der med mit ansigt og sådan Nej, det er bare noget pjatt mm, eller sådan mm. jeg tror der er rigtig mange myter derude også yeah. øh, som vi ikke rigtig kan få øh, afklaret eller afmystificeret også fordi at virksomhederne holder på informationerne yes. det, er jo, det er jo i virkeligheden ikke tilgængelig information det er kun, er når der bliver lækket noget fra yes. TikTok eller Facebook at vi ved gud yeah. er det så meget og så yeah. videre ikke? Yeah. så det her med at få synlighed om at vælge fra eller til og du skal træde det her valg vil du dele det vil du ikke dele det det her er konsekvenserne for ikke at dele det. det vil være fedt bare det vil være mm. Ja. en afklaring for ja. mange, tror jeg. Altså, jeg kunne godt tænke mig sådan en form for varedeklaration, ikke? Med noget så nemt som piktogrammer eller sådan noget, ikke? Så når du laver en Facebook-konto, så får du ligesom en vide, den type data gemmer vi og bruger mod dig, eller du ved, ja, det lyder voldsomt, ikke? Men og den her type data bruger vi, og så videre, og så indsamler vi. Øh, og det vil være sådan, Altså, ja, det vil være nemt og svært, ikke? Fordi det bliver nemt nok at opstille de der... Nemt nok i hvert fald at have samtaler om, hvordan man kunne opstille de her punkter, der skulle ind i varedeklarationen men jeg vil, bare heller, jeg vil være meget mistroisk over for, i hvilket omfang Facebook vil være ærlig omkring det. Fordi de har løjet altså siden dag et om alt i hele verden, ikke? og det gør de hele tiden. Og det gør de kun for at varetage deres egne kommersielle interesser, og det er der sikkert masser af virksomheder, der gør, men det gør Facebook og alle de andre i den grad også. Der er en øh, på Twitter, der siger, at marginalomkostning i nye data, der ikke er allerede er en del af de udførlige profiler, som kan købes. Er lille. Den første gang, du afgiver øh, en datakategori, er dyr de efterfølgende langt mindre. Natalia, mm. der findes jo ude på nettet, altså du kan gå ud, og så kan du sige, at jeg skal have data på den her profil, og så kan du købe tusind øh, altså kvinder på 37, der har en mellemlang uddannelse, og som har været gravide inden for de sidste seks måneder, og, og så videre, og så videre, og så videre. Øh, vi har jo afgivet alt muligt, og, og, og sikkert uden at vide det også, altså, kan det betale sig overhovedet at begynde at prøve at sige nej, når der ligger så meget allerede derude? Øh, ja, det kan det, fordi at tingene flytter sig jo hele tiden, og jeg tror også, altså selvom at vi er bagude på den politiske regulering, så tror jeg, at det er sådan noget, eller jeg ved, at det forholder man sig rigtig meget til politisk også. Øh, så, så det her med at stille nogle krav og også hele tiden være verbal om at sige højt, hvad, hvad det er, man ønsker sig, øh, det, det tror jeg gør en forskel, øh, og det skal gøre en forskel i fremtiden. Altså, mm. øh, man skal jo lære af erfaringer og af historien, ikke? Mm. Men de nytter? Jeg så en virksomhed, der havde solgt segmentering, altså med henblik på markedsføring, af personer, der har mistet et barn. Og okay. så altså, tænker bare, altså hvis det er det synes, altså der sidder der nogen og kommercialiserer det produkt, og siger, vi kan hjælpe dig med at ramme forældre, der har mistet et barn, og sælge ting til dem. Altså, altså, de der, altså den der, der er bare nogle ret voldsomme eksempler, og det er, det er selvfølgelig også de allergrimmeste, jeg har stødt på, ikke? Altså, det er også meget nemt at, at der bare... der findes nærmest nok ikke næsten noget at være Nej, i verden. Ja, ja, ja. Men det er som om, at det er, altså, det er jo kun fantasien, der sætter grænser, og hvis man sætter sig ned og tænker på alle de sindssyge måder, man kan bruge data potentielt på, så kommer der bare nogle rimelig voldsomme ting. Ikke? Og det er jo det, der ligesom er de, de store problemer. Altså, det der, fordi meget af det der med... Når jeg, og min mor ville sikkert sige, nå, men det er hyggeligt, og så kunne jeg se, du har gjort det, og der var et billede af bla, bla, bla og sådan, ikke? Og det er jo egentlig også, både altså for individet og til det og også for samfundet, forholdsvis udskyldte. Det vil jeg godt medgive. Men ja, jeg håber i hvert fald bare, at uh, Margrethe Vestager og de andre, yeah. de fortsætter den gode uh, kamp, uh, fordi det er jo også nogle forholdsvis hæftige bøder, der bliver langet over disken, som jo ikke kan være interessant for, ja, for de her typer virksomheder at blive ved med at, at modtage. Nej, de kan nok ikke blive ved, men for mange mm. af dem er det jo lidt et greb i lommen, altså når, de, ja. når de får et rap over fingrene, fordi de har så mange penge. Men, men det du taler om rigtig med øh, en mærkningsordning, altså der er jo nogen, der prøver det rundt omkring, og Apple har jo også noget i forhold til apps nu siden øh, april sidste år, tror jeg det var. Øh, men lad os bare sige, at der var ligesom en økomærkning, om man kunne se ligesom en ingrediensliste på mad. Er det jo alligevel bare ikke helt det samme, fordi vi ved jo ikke, hvad det bliver brugt til. Nej. Så der kan jo godt være, at der står, ja, men vi samler det og det ind, mm. og det er nemt at hvad de samler ind. Og det er måske okay, at de ved, hvor jeg er, hvis, hvis det er en vejviserapp. Mm. Men hvis det er en fotoapp, så er det måske ikke vigtigt, at de ved, hvem jeg er. Og Nej. den der kompleksitet, tror du overhovedet, at vi kan finde en løsning på det? Ja, altså igen, vi er så i så tidlig, tidlig stadie af alt det her, at øh, det, det skal vi simpelthen løse på en eller anden måde med regulering, øh, og hvordan man så lige får et indblik i øh, Facebooks øh, databaser og backends. Det er jo der, hvor der bare er, som du har set før, en gigantisk blackbox box lige nu, og øh, kan man tvinge virksomheder til at åbne rigtigt, at er det, er det overhovedet øh, er realistisk, at det ligesom det, det tvivler jeg egentlig også på. Øh, så det kunne måske mere være, at, at øh, andre typer virksomheder vinder frem, der, der specifikt bare siger, at det er ikke det, vi vil tjene penge på. Vi vil tjene penge på andre måder end kun ved at opsamle og lege din data ud som som Facebook forstået. Kun man forestille sig at ja. tale sådan en slags økologisk. App, ja, men altså. det er virkelig noget, jeg har det ø, jo også. skrevet mine noter her. Altså, det undrer mig, at det ikke er mere udbredt, at øh, altså ligesom man man markerer sig og positionerer sig på bæredygtighed og øh, på grøn omstilling og så videre, at det her ikke er en måde. Altså det er jo en måde at markere sig på. Der har jo været forsøg med apps, hvor du betaler og så videre for den tjeneste, du får, som ikke er slået igennem. Jeg tror bare ikke, at den brede brugergruppe er der endnu, hvor, at, hvor at man egentlig kan se nødvendigheden af det, altså og, og hvor man egentlig er. Man har det jo egentlig meget bekvemt og dejligt på Facebook, men må hvor jeg bare alle ens lide... venner er. Ja? Ind i det der, men ikke helt enig i forhold til det der med, at, at altså, da de der, der, der Twitter var 40 ansatte, der var de vel hvad? cirka lige så mange brugere, som de har i dag, eller sådan, tror jeg. og nu har de lige fyret halvdelen, og hvad var det, det var nogle tusind, eller sådan, ikke? så det kræver jo ikke, altså, og nu er det er ikke, fordi vi skal gå dybt ind i IT-udviklingen her, det kræver ikke en sindssygt stor virksomhed at lave øh, en basic Twitter, uden hele det der gigantiske kommercielle, øh, kommersielle, øh, hvad er det, øh, hvad er det på. Mm. Det gør det virkelig ikke. Og sådan noget som Mastodon har jeg lige stødt på for yeah. nylig, som er sådan noget, bygge selv din egen lille sociale ting, og så er der nogen... Men øh, det er, er, det er jo ikke ting. sjovt at, have, at være et sted, hvor, der ikke, hvor dine venner ikke er. Nej, og det, er, det rigtigt, er det? og det er fordi, vi har sådan et, hvad skal man sige, man kan kalde det et koordineringsproblem. Hvis, du, mm -hmm. hvis, jeg spurgte alle mine venner, er det et problem, at Facebook bare gør det med data, og fortæller om de der uhyrelige historier, så siger de alle sammen, ja, mere eller mindre, ikke? Kunne vi alle sammen skifte på én gang, Hvem laver den ting, der gør, at hvis alle, at alle forpligter sig til at gøre det, det er bare at sign op, og så sker det på samme tid om seks måneder. Det kunne man nok godt gøre, eller sådan noget, men der er sådan et koordineringsproblem. Og det er faktisk, ja. Det er jo det eneste problem, der sådan ja, siger men det er, er. da også et ret stort problem har for alle mennesker i hele verden til at flytte Nå, fra ja, okay. jo, jo. til du, et eller andet nyt random mate. Jo, jo, men du prøver ikke flytte alle mennesker i hele verden. Hvor mange rigtig sådan, stærke venskaber har du? Lad os bare sige 100, ikke? eller lad os sige, at du gerne vil flytte 500 mennesker, eller sådan ikke? for at det begynder at have en værdi for dig. Mm. Men ej, jeg siger ikke, det, jeg siger ikke det er nemt. Ja, ej, men både over, fordi igen, der er du inde i sådan en psykologisk ting med, at man vil jo bare have sine venner med, og det tror jeg desværre heller ikke, man vil. Man vil ej. rigtig gerne have den der tid, tidligere flyttet med fra gymnasiet, og man vil rigtig gerne ja. lige holde øje med hende der som øh, du var venner med for 10 år siden. Ja. Ja. Æ, er hun stadig lige så nice og fed? Og hvordan går det med hendes karriere? og Fik hun børn og alt det der? Ja. Så der, der er bare så mange lag i altså den der, ja. sådan, det der stalk. Ja. Men, men noget, man kan gøre til gengæld, tror ja. jeg ikke. Jeg synes jo, altså, man jo, man kan jo fragmentere samtalen lidt. Altså, så du kan jo også gå på andre services, der også gerne vil bruge dine data på alle mulige måder. Ikke? Altså, så jeg bruger Discord og Slack og SMS'er og, e SMS og e Telegram og e du ved jeg bruger det hele. Brevduer. Det, hvad for noget? Brevduer. Ja, brevduer også, ikke? Jeg partiet, ikke? Ja, præcis, ikke? Ja, og, og jeg bruger vinaftener også, ikke? Altså, ja, ja. Så, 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 selvom, du ved, hvis alle de sociale tjenester døde i morgen af en eller anden årsag, altså det er jo ikke fordi sådan, åh oh, nej, så dør hele vores politiske samtale, og så ved, Det gør det jo slet ikke. Så opstår det på alle mulige, det fortsætter på alle de måder, det findes i dag, og så opstår det igen i nogle af de samme ting og nogle nye, og så videre. Du lytter til Del og Like. Jeg hedder Christiane Vejlø. Og i dag, der taler vi om dilemmaet øh, med alle de lækre gratis apps, som vi jo faktisk betaler for med vores data og med vores øjne og kliks. Hos mig i dag, der har jeg Natalia Larsen og Rikki Mælkjer, Og nu er det blevet tid til at høre lidt fra forskningen. Jeg har talt med Sofie Flensborg, og hun er adjung på København Universitets Center for Tracking og Society på Institut for Kommunikation. Hendes forskning den handler om digital infrastruktur, og det er altså de teknologier og systemer, som understøtter sådan, cirka alt det, vi laver på internettet, og så specifikt har hun forsket i afdæk, hvilke former for data apps indsamler, og hvilke andre virksomheder, som de potentielt deler den her data med. Så det er jo spot on. Og jeg har spurgt uh, Sofie ind til, hvordan vi egentlig betaler, hvis appen er gratis. Sofie, hvad koster en gratis app? Det er svært at sige, og det er svært at få entydigt indsigt i. Man kan sige, overordnet set, så det, der kendetegner gratis apps, altså apps, der er gratis for brugerne at downloade og bruge, er, at de skal tjene penge på en eller anden måde. Og det gør de jo så typisk ved at sælge reklamer. Og for at kunne sælge reklamer i et, en digital tidsalder, så skal man indsamle informationer om, hvad brugerne gør, hvad de er interesseret i, og hvad de potentielt kunne være interesseret i at købe, som man så kan sælge videre til annoncører, som så vil købe reklameplads øh, hos de her apps. Kan man så sige, at den her data, som de høster fra os, at det faktisk er den valuta, vi betaler med? Det kan man jo godt sige, at vi betaler med vores, jeg tror, man kalder det eyeballs. Ikke? Altså, at vi betaler med det, vi sidder og kigger på og bliver eksponeret for, og dermed måske bliver nudget til at købe og gøre. Men vel også dataen, og ikke kun det, vi kigger på? Ja, bestemt. Altså alle de informationer, der bliver indsamlet om, hvad du søger på, øh, når du går ind i en søgemaskine, og leder efter måske et par sneakers, eller øh, hvis du ikke slår det fra, så øh, hvor du befinder dig henne i verden, hvordan du bevæger dig rundt i det fysiske miljø, hvilke andre apps, du benytter dig af, og hvad du i det hele taget gør. Man kan sige, alt den metadata, som indsamles samtidig med, at du laver den konkrete aktivitet, du nu engang er i færd med og er klar over, at du, du laver. Altså samtidig indsamles der er en masse informationer om dig, som, øh, som de her apps så bruger til alle mulige forskellige ting. Hvordan ser hele den her forretningsmodel omkring gratis software som apps og sociale medier ud? Jeg vil hellere sige, at der er et stort og meget komplekst økosystem omkring de her apps. Hvor der er selvfølgelig, det er selvfølgelig vigtigt at sige, at hvis de er gratis at bruge og downloade, så tjener de penge på andre måder, blandt andet ved at indsamle informationer om brugerne og videre sælge den til øh, annoncørerne. Men udover over øh, den, hvad kan man sige, gratis del af butikken, så er der også en anden gratis ting, øh, et gratis element, som er vigtigt at tage med ind i, øh, i sin overvejelser, nemlig at, øh, at der eksisterer, at apps består så at sige af en masse forskellige byggeklodser, som oftest er softwareprodukter, der leverer sig andre firmaer, end, øh, end den enkelte app, der, der udbyder appen. Så det vil sige, at hvis jeg for eksempel vil lave en app, så vil jeg typisk benytte mig af, af tjenester fra for eksempel Google. Google plejer at sige, at du kan bygge alt, hvad som helst med Google. Lige meget hvilken app du vil lave, så kan du bygge og bruge Googles Øhm, forskellige programmer til at, at bygge den af, så den kan hjælpe dig med at analysere dine brugere, den kan hjælpe dig med at matche dig med de rigtige annoncører, den kan hjælpe dig med at forstå, hvorfor apps bryder sammen, eller der sker fejl. Og alle de her, vi kalder dem tredjepartstjenester, er ligesom bygget ind i appen og udgør det her økosystem. Sådan så når du kommunikerer med en app, en enkelt app over internettet, så samtidig kommunikerer du faktisk med en masse andre domæner, en masse andre firmaer, som indsamler data om dig og bruger det til forskellige ting. Det kan være helt logiske, funktionelle ting, som gør for appen til at virke, men det kan altså også være mere sådan kommersielle ting, der gør, at, at de her kæmpe store data datagiganter, hele tiden indsamler informationer om os, ikke kun igennem deres egne tjenester, men også igennem alle de andre tjenester, som de hjælper med at, få til at fungere. Så det vil sige, at når du siger funktionelle ting, så kunne det være sådan noget som, øh, hvor befinder man sig, hvis man nu for eksempel bruger en kort app. Præcis. Men sådan noget som ens alder og køn og højde er måske irrelevant i den sammenhæng. Man kan i hvert fald sige, at det her med, at det er logisk, at en app, der, vil, der hjælper dig med et eller andet med at finde vej, for eksempel, vil indsamle din lokation. Det vi bare ved fra forskningen er, at, at det udelukker ikke, at den information ikke også kan blive brugt til andre ting. Ofte så spiller denne her data flere forskellige roller i forretningsmodellen for de enkelte apps. Det vil sige, at den bruges både til at hjælpe brugeren med at finde vej, eller hvad det nu er, eller vise, øh, hvor du er henne, hvis du sender din lokation til en ven. Øh, men den kan samtidig blive brugt i kommersielt øje med, og det er det, der er interessant, specielt ved det mobile økosystem, også sammenlignet med gammeldags, har jeg lyst til at sige, hjemmesider, det er, at de her kommersielle og funktionelle aspekter er meget mere sådan infiltreret i hinanden og sværere at Og der har du i noget, det er komplekst og svært, det her og nok øh, nærmest umuligt for helt almindelige mennesker at forstå, når de henter en app, hvad der ligger i baggrunden. Øhm, hvad betyder det? Mm, jeg deler et, et stort projekt, der faktisk lige præcis undersøger det her med, hvad betyder øh, data for almindelige mennesker, både i deres hverdagsliv og arbejdsliv. Det hedder Data Fight Living. Øh, og sådan et stort EU-støttet projekt, der er øh, ledet af min kollega Stine Lomborg. Øhm, og, og det vi ved fra... De interviews og det her feltarbejde, der er lavet i den forbindelse, er, at det er jo noget, som folk i en eller anden udstrækning tænker over. <går> og i hvert fald tænker over, når de bliver, bliver mindet om det eller eksponeret for det. Men det er jo også noget, som øh, jeg tror, vi alle sammen, mig selv inklusiv, selvom jeg arbejder med det næsten dagligt, øh, føler et behov for at resonere over for. Øh, fordi at vi er så afhængige af alle de her digitale tjenester som vi er, og vi er jo også i vid udstrækning er blevet vant til, at de er gratis. Så på en eller anden måde, så man har tidligere talt om, at det er sådan en udveksling, ikke? at jeg accepterer, at jeg giver noget data imod at bruge tjenesterne, men forskningen er blevet mere og mere opmærksom på, at det faktisk i højere grad er en resignation, <går> hvor vi prøver lidt at, at undgå at forholde os til det, for at kunne få vores hverdagsliv til at fungere. Kunne du forestille dig, at vi kommer til et punkt, hvor vi mm, ikke kun resignerer, men siger, nu vil vi faktisk ikke være med til det, fordi det er for meget. Øh, og ja. kan vi overhovedet, det, altså fungerer ja. normalt, hvis vi siger fra? Ja, altså æh, indtil nu har man jo meget haft en filosofi med, at øh, altså fra politisk side og sådan altså reguleringsmæssig side, at hvis man gav brugerne tilstrækkelig indsigt, så ville de også kunne handle rationelt og ansvarligt. Noget af det, der begynder sådan at blive mere og mere tydeligt, også jo mere man snakker med folk, er, at den indstilling nok ikke er tilstrækkelig. At der er et behov for, og også en efterspørgsel. Jeg vejledte det faktisk rigtig godt speciale sidste år, hvor de interviewede folk, de viste folk billeder af dataindsamling, eller visualiseringer af dataindsamling i apps, og snakkede med folk om, hvilket indtryk, de gjorde på dem. Og jeg synes, noget af det, der var rigtig interessant, det var, at de faktisk blev klar over, hvor lidt, øh, selv hvis, de, jeg tror, de havde, de havde haft en formodning om, at hvis de satte sig ned <laughs> og satte sig ind i det her og gjorde sig umage, så ville de godt kunne tage ansvaret og handle mere rationelt. Og det, der i virkeligheden kom ud af denne her sådan indsats med at gøre det mere tydeligt, hvad der skete, det var, at de blev mere klar over, hvor lidt de kunne gøre, <laughs> og hvor øh, øh, lille handlemulig rum de egentlig havde. Og det i virkeligheden virkede i hvert fald for nogle af dem sådan lidt en indignation og en øh, et ønske om, at der var nogle andre, at der er nogle myndigheder, at der er nogle, altså, at, øh, nogle institutioner højere op i systemet, der forholder sig til det her og tager stilling til, hvad vil vi fra et samfundsperspektiv være med til, og hvad vil vi ikke være med til, sådan så ansvaret ikke konstant bliver lagt på individer, som faktisk har utrolig svært ved at navigere i de her systemer. Selv os forskere, selv du som ekspert, har jo, kæmper jo hele tiden med, at vi kan kun skrabe i overfladen for at finde ud af, hvad kan der være på spil her. Det er i høj grad noget, der er lukket inde i de her... Øhm, kommersielle siloer ikke, af de store tech-virksomheder og af forretningshemmeligheder, som de har i vid udstrækning stadig får lov at sidde på. Kan du sige noget om, hvad vi måske kan forvente i fremtiden i forhold til krav til de her virksomheder, og måske også krav for forbrugerne, og det her store behov, der må være for at kunne gøre det, øh, reducere kompleksiteten simpelthen? Ja, altså jeg håber jo, og når jeg taler med myndigheder, og det gør jeg jævnligt, fordi det er jo også noget, hvor der kommer mere, der kommer mere og mere fokus på, hvor lidt vi ved, og hvor lidt man også ved fra politisk side. så, min eventlige kæphest, når jeg er ude og, og snakke med, med myndigheder, er, det første skridt til det her, det er, at vi skal i gang med at monitorere. Det nytter ikke noget, at det er de her virksomheder, som er dem, der tjener en masse penge på at indsamle og sælge data, der samtidig bestemmer, hvad vi ved. Altså, vi som forskere og som myndigheder øhm, er jo, øh, handler på, på de store tech-virksomheders noget. Altså, det er dem, der styrer vores grundlæggende, de grundlæggende redskaber, vi bruger til at undersøge dem. Og det synes jeg jo som forsker er problematisk. Jeg mener, at man fra offentlig side skal gå ind og stille nogle krav om informationer, ligesom man har gjort i fortiden, og ligesom man stadig gør med store teleselskaber, for eksempel. Beder man dem om, hver halve år at indrapportere, hvor mange kunder har de, hvor mange sms'er sælger de, og så videre, og så videre. Jeg mener, at man skal til at lave meget mere systematisk, officiel monitorering af markedsstrukturerne, og de aktiviteter, som de store markedsaktører baserer deres mere og mere dominerende positioner på. Sofie, er der noget, som vi overhovedet kan gøre selv, som de her små begrænsede individer, vi er i den her komplekse verden? Hvad kan vi selv gøre for måske at kontrollere, hvor meget data, der siver ud om os? Selvfølgelig kan vi øh, gøre noget i en eller anden udstrækning, og et firma som Apple har jo i høj grad slået sig op på at brandet sig på at skabe en større transparens. Øh, så, så det man jo kan gøre, er at gå ind i privatlivsindstillingerne i sin telefon og simpelthen kigge på, hvilke apps har adgang til hvilke former for. Data og hvilke adgange har jeg egentlig givet øh, i løbet af den tid, hvor jeg har hentet alle mulige apps som måske haft travlt med at komme i gang med at bruge dem. Så det kan man selvfølgelig gøre, men derudover, så synes jeg, tænker jeg, øh, at det der også. Det vi også har brug for at få fokus på, er, at hvis vi skal forvente, at de politiske systemer i fremtiden skal tage det her mere alvorligt, så bliver vi også nødt til at skabe en eller anden form for folkelig bevægelse. Man kan måske få sammenligne med den udvikling, vi har set på klimaområdet, at for 20 år siden var der måske en niche af nogle nørder, der gjorde opmærksom på, at her skal der ske noget. Men i løbet af sidste årtier har det rejst sig som sådan en folkelig bevægelse, som i den grad lægger pres på det politiske system. Og det mener jeg også, der er brug for, når vi snakker om data og, og digital, digitale medier i det hele taget, at det også kommer fra som et pres på politikerne om at tage det alvorligt. Det var altså ekspert, af Jung og forsker Sofie Flensborg, Rikki og Nathalie. Har I været inde og ændret på privatlivsindstillingerne, indstillingerne? Nathalie, du sagde det jo faktisk selv tidligere i programmet her, at det kunne man gøre. Har du overblik over, hvad din apps har adgang til? Har du simpelthen været inde og kigge på det og, og, og skrue på det? Øh, ja, de apps, jeg bruger, øh, har jeg faktisk øh, rimelig meget. Øh, overblik over. Øh, også fordi det er det råd, jeg giver til alle, så det kan jeg ikke sådan selv ikke følge. Øh, men jeg vil sige, nu har jeg nok også flere apps end de fleste, og der ligger sikkert nogen og henter noget ind, øh, som jeg ikke har brugt i 100 år. ikke. Øh, så der, på den måde øh, giver jeg ikke så meget adfærd, men, men til gengæld så, så har den har jeg jo stadig de der døde apps liggende, og hvad betyder det? Det er jeg faktisk i tvivl om. Det må jeg indrømme. Mm, ghost apps. Ja. Mm. Rikki, er der noget, tror du, du vil blive overrasket over, hvis du gik ind i din telefon og lige kiggede på, hvordan indstillingerne stod? Ja, uden tvivl. Ja, jeg, jeg er, ikke øh, specielt, øh, hvad skal man sige, øh, optimistisk over tanker. Det, der ligger helt sikkert en hel masse. Det tror jeg bare, hvis man går i apps igen. Så er der den her afmagt, som vi også øh, snakkede om her øh, i interviewet med Sofie, altså at, at man faktisk nærmest ikke ved, hvor man skal starte? Jeg synes faktisk ikke, brugte hun ikke ud i stedet for resignation? Jeg synes faktisk, at den der, den der vrede og netop de der tanker om, at det kan blive du ved, ligesom klimabevægelse og sådan det er ikke, det jeg er jeg da sådan rimelig optimistisk over faktisk, men det er det, det kræver, og så nok det, som vi gerne vil have som mennesker, det er det, politikerne gerne vil have dagen efter. Så, så det handler jo bare om, at nok mennesker skal blive oplyst om omkring det her til, at vi siger, at det her vil vi simpelthen ikke finde os i for de her virksomheder. Der er jo også meget snak om, at den her værdifulde data, vi ved, den er værdifuld, fordi det er det, de vil have fra os, og det kan de altså tjene penge på, at øh, vi skal eje den selv, og måske endda sælge den selv. Mm -hmm. der, er, der er en på Twitter, der siger her, hun, hun siger, jeg vil betales for mine data, kalder mig bare sølvpapirshat, men mine data er mine. Og hvis nogen vil tjene penge på det, så vil jeg have en anden del. Og hvis det er muligt at misbruge mine data i en anden setting, tja, så er de altså ikke tilgængelige fra min side. Natalia, er det, er det en fremtid, vi kan se ind i, at uh, man siger, hey, vil du, uh, vil du vide noget om, og så koster det altså? Altså jeg tror, at, uh, at vi er blevet lullet for meget ind i den der uh, følelse af, at vi skal have noget, uh, og uh, at det noget, altså i form af apps og sociale medier osv., uh, er gratis, og at det, der føles som gratis, overhovedet ikke er det. Altså jeg tror, at det er svært at vende det på hovedet, fordi det vil jo være så at sige... Jamen, jeg kan faktisk ikke forestille mig det. Altså sådan, øh, jeg kan ikke forestille mig, at det er en virkelighed, øh, fordi at vi er, vi står det sted, vi er nu. Altså, jeg ved ikke hvordan du, øh, hvordan du ser på det rigtigt. Jamen, det er fordi men. jeg altid tænker sådan med samme. Hvordan kunne sådan en praktisk, ja. teknisk implementering være? Lad os nu sige, det var på blockchain, og øh, de her. Jeg gav, det, hvad skal man sige, virksomheder adgang til at lege min data ligesom Facebook leger det ud og så accepterer, at jeg får vise nogle som, men så får jeg til gengæld nogle penge for det eller sådan. Sure. Altså, jeg kan godt se, at det er lade at gøre, om man kan sælge det og få nok brugere til at interessere sig nok for det, til at det bliver stort osv. Ja, det, det er ja, i hvert fald sådan. noget astroteknisk setup, og jeg ved, der er rigtig, rigtig mange, der har arbejdet på det, og snakker i sådan nogle vaults, man kan have sine data i forskellige mm. lag. Mm. Så siger man måske, de her data, sådan, øh, om øh, jeg ja, mand eller kvinde, det er måske i det øverste lag, fordi det er ikke sådan nogle superfølsomme data, men så kommer man ned, og jo længere man kommer ned, så bliver det religion og seksualitet mm. og økonomi og sundhed og sådan noget. Så der er i hvert fald nogen, øh, der arbejder på det. Natalie, hvordan vil du ønske, at det her ser ud om 5 til 10 år også som bruger forhold til øh, dem, som trækker vores data, og at vi står og, og, og bruger det som valuta til at få adgang til, øh, til apps? Altså det, jeg håber for fremtiden, det er, at det her med øh, informationsdeling bliver en lille smule mere. Øh, bliver oversat til forbrugerne og bliver nu snakket forskeren om øh, den her visualisering af data, som giver et, et enormt stort indblik i på en helt anden måde, okay, hvad er det egentlig for nogle strukturer, der findes om mig, og, og hvad er, hvorfor har det en værdi, og hvor meget er det egentlig? Så det her med at få set et nyt billede af informationsdeling, tror jeg kan give en eller anden form for øh, erkendelse af, okay, det er det, det her, virksomhederne ved, og jeg tror, der er brug for den der aha-oplevelse hos rigtig mange mennesker, for at der sker den folkelige bevægelse, der skal til, som forskeren også er inde på. Men da Sofie kunne fortalte om den her visualisering, ja. så kom jeg til at tænke på Donning Kruger-effekten, hvis I kender den. Hun fortalte jo nemlig, at jo mere de faktisk får indblik i, hvor komplekst det er, jo mere altså, er de sådan, okay, det kan jeg slet ikke overskue, faktisk. Nej. Og Donnie Kruger-effekten er jo netop det her med, at hvis man ved meget lidt om noget, så har man hmm. en, en idé om, at man er ret klog på området, og jo mere man så ligesom hmm. får informationer, når man er oppe på professorniveau, så er så man bare sådan, okay, det her det er komplekst, det kan man ikke bare ligesom op i, i, i sort og hvid. Men der er jo heller ikke brug for mere, altså flere terms conditions, man skal læse igennem. Der er brug for, at der er nogen, der kan skære det ud til fire overskrifter, man kan mm. sige ja eller nej til. Øh, sådan så, mm. at, at vi kan forholde os til det. Altså, jeg ja. tror mere, det er det. Det er jeg meget enig i. Og så, så handler det også om, at vi skal have nogle samtaler om, hvad, vores, hvad er vores interesse egentlig? Kan vi formulere nogle fælles interesser, vi har som, som brugere, der så kan omsættes til konkrete politiske handlinger og regulering? det er det, jeg håber på i løbet af de næste, ja, hvad siger du, 5-10 år. Og så også, at flere folk får mere indsigt i det, og tager mere stilling til det. Nu sagde du selv, rigtig lige før, at det politikerne interesserer sig for, det er det, vi interesserer os for det, og bagefter politikerne. Det vil sige, de er lidt bagud. Ved de nok om det her? Ja, og det er faktisk meget interessant, fordi det hørte jeg på et tidspunkt i podcast, der snakkede om øh, ja, en hel masse ting ved Kina, hvilket jo er meget interessant, fordi der er så få mennesker, inklusive mig selv, der ved så lidt om, øh, eller der ved, der ved noget som helst der er værd at vide om Kina, udover du ved hovedstad og præsidenten. Øh. Men en ting, der var meget øh, vigtigt, og det var, at deres ledere i hvert fald forstod teknologi. Og det synes jeg faktisk ikke. Der synes jeg ikke, at vi sådan er specielt heldig stillet her i Danmark i hvert fald. Nej, jeg ved ikke, om I kan huske Mette Frederiksen på et pressemøde, da hun skulle forholde sig til slettede sms'er, ja. som stod og koketerede med, at hun da ikke lige helt vidste, hvad Messenger og ja. uh, Signal og sådan jo, noget men, var. Og det er jo, ja, og det er jo så meget lavpraktisk, men helt sikkert, altså bare sådan helt ordentligt forstår, hvad jo, men det skal er leder jo, ikke? Ja, ja. Altså, der nej, må nej. man jo sige, okay, det, det, det kan ikke nytte noget, du står og siger det, for selvfølgelig ved du det, plus du skal vide det. Jo, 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 jo. alt det der er fint, men sådan nogle, altså nogle enkelte sager, altså jeg mener bare helt, og det var derfor det var det så fedt, at Tommy Ahlers kom ind i Folketinget, ikke? fordi så er der i hvert fald mindst én politiker, du siger, der var der som fattede teknologi, og dem, uden at jeg lige kender især det nye Folketing i, sådan i dybden, så er det i hvert fald ikke det, jeg synes, der plejer at være fællesnævneren for danske politikere, det er, at de har et, en meget dyb indsigt i teknologi på, et, altså på en global skala. Men vi kan vel nok blive enige om, så at kigger vi ud i fremtiden, så er indsigt i teknologi ret vigtigt for at kunne lave lov og regulere de her tech -giganter. Og hvis de ikke selv ved noget, så må de jo spørge dem, der gør. Meget enig. enig. Med det, så tror jeg, vi er nået til, til vejs ende jeg fandt en, faldt over en bemærkning på Twitter, som jeg synes opsummerede den der afmagt ret godt i forhold til nogle refleksioner omkring data. Så siger den her Twitter-bruger, jeg tænker altid ish over det. Ja, yeah. <laughs> det, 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 er måske sådan mange af os, der har det. Vi vil faktisk rigtig gerne tænke over det, men ja, nogle gange så henter vi altså også den der gratis app, fordi der er nemmest bare at tikke flueben, ja tak panelet i dag, det var jeg Rikki Melger, du er selvstændig digital konsulent, og dig, Natalia Larsen, digital chef hos Lead Agency. Tusind tak til jer. Det var slet. Fornøjelse. Før vi slutter helt af, så vil jeg lige nævne, at man meget gerne må dele sine digitale dilemmaer med os på Twitter eller Instagram under hashtagget del og like. Tusind tak til jer, som har gjort det til dagens program. Udsættelsen den var lavet i samarbejde med Algoritme, Data og Demokratiprojektet, det kan du læse mere om på algoritmer.org. Og mit navn, det er Christiane Vejlø. Udsættelsen var produceret af Elektronister Media.